Hej og goddag. Nu laver vi lige en lynintro her til, hvordan man super nemt kan sætte et rigtig lækkert nyhedsbrev op. I det her tilfælde via MailChimp. Når man nu er færdig med at udfylde alle de kedelige ting som subject og alle de ting, der nu skal være udfyldt for at kan sende sådan en nyhedsbrev, så går vi videre til designdelen. Det er jo det, vi skal koncentrere os om i dag. Og jeg har herinde under templates lagt nogle templates til rådighed, som man kan benytte sig af. Vi har dem her. Vi tager den her. Der ligger, som hedder MMG nummer 2. Så lander vi herinde, hvor hele nyhedsbrevet faktisk er sat op på forkant med den opsætning, som vi har valgt. Og her kan man så bare begynde at fylde ud med sine ting. Vi kan for eksempel gå ind og sige, at vi gerne vil designe vores header. Sit topbillede. Vi uploader selv et headerbillede. Vi vælger et for computeren af. Jeg har tilfældigvis lige toppen i hænder, så vi kan se. Sofabilledet. Lad os få det op. Op med den. Og så ligger billedet her. Herinde, der er det ret smart, for der kan man gå ind og skrive ind over billedet, sådan, så man er fri for at skal sidde og lave grafikken i Photoshop, eller hvad ved jeg. Så her, der kan man simpelthen gå ind og så skrive nogle forskellige beskeder på topbilledet her, for eksempel. Flot sofa. Og så står den fint her. Her kan man så gå op og sige, at vi vil gerne adde noget mere tekst, og så får vi en tekstboks til her, hvor vi selv kan bestemme, hvad der skal stå i. Det kunne være nu og her eksempelvis. Så det kunne vi godt tænke os, der står nu og her, flot sofa. Der er sikkert nogen, der har nogle smartere indgangsvinkler til, hvad man skal skrive i sin toptekst. Vi kan skifte lidt farve på nu og her. Vi kan også skifte størrelse, fordi den kunne vi godt tænke os, den var 35. Vi kan også skifte, hvad for en type tekst den skal stå med, og både skrifttyper og ting og sager. Sådan der. Så nu kan vi simpelthen sidde og skrive ind over vores billeder. Vi gemmer den, og går ud og ser, hvordan det ser ud. Således, nu kan man se, hvordan billedet er blevet sat ind på nyhedsbrevet her, både med tekst og det hele. Det næste, det er ens tekster. Man kan se her på forkant står der noget tekst. Så det lader vi være. Jeg har ikke noget umiddelbart indhold, jeg gerne vil sætte ind. Og det er også bare ganske almindelig tekst. Når man skal ind og editere i det, så klikker man her på Edit. Kommer ind. Har en fuld Vue-editor, hvor man har mulighed for at lave links. Man kan sågar sætte billeder ind. Det har vi taget højde for med billederne, så det burde der være styr på. Men det kan man så gøre. Og ellers er der alle de ting til rådighed, som man plejer at have i sådan en editor. Så den lader vi lige ligge. Og så går vi videre ned her og siger, billedet her igen, det er det, der volder folk flest problemer, det er, når de skal lave billeder. Jamen, så trykker vi igen på Edit. Her kommer den til at se lidt anderledes ud. Her kan man droppe filer direkte fra skrivebordet, bare herind. Eller også så kan man gå ned og browse efter en fil. Nu browser vi den her gang her. Det var sofaerne, vi havde gang i. Så her vil vi gerne vise nogle andre sofaer eksempelvis. Så vi vælger her sofa 5. Uploader den. Og så kan man sætte nogle forskellige, man kan lave links på den, det er altid en god ting, når man har med nyhedsbrev at gøre. Så man kan linke direkte hen til sit eventuelle produkt, eller hvad det nu er, man skriver om. Den sætter man ind hernede i bunden, og så kan man sætte en alt tekst, det er den tekst, der kommer frem, når man holder hen over billedet. Men vi prøver lige at gemme og indsætte her uden noget på, og så ser hvordan det arter sig herude. Så er der en sofa på. Vi går ind i næste billede, editerer. Det er vigtigt lige at understrege, at de her billeder er ikke lavet på forhånd til det her. Det er billeder, som vi bare uploader direkte. Nu kan vi gå ud her igen og finde en eller anden sofa her. Det eneste, der er tilfældigvis er fælles for de her, det er de firkantede. Men systemet sørger for, at billedbredde altid vil være den rette. Så får vi billedet til syne herover. Og vi synes, det ser godt ud, og vi saver og insert. Således, så har vi to sofaer. De her nede, dem tænker jeg, nej, dem har vi ikke lyst til at bruge i dag. Så dem lukker vi bare af med øjet her. Sådan. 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 Så nu vil de ikke blive vist. Så lige nu, der har vi fået sat vores topbillede ind. Vi har skrevet lidt til det.
teksten på det hovedprodukt, vi har. Så har vi lidt andre produkter hernede under, og jeg tænker, jamen, det ser fint ud. Vi går op og kigger en gang. Preview. Og så kan vi åbne et pop-up-vindue her, hvor vi så kan få vores nyhedsbrev vist. Og nu ser vores nyhedsbrev sådan her ud. Og nu er vi klar til at sende til vores liste af tilmeldte på vores nyhedsbrev. Så får man lavet nogle lækre templates, så kan det simpelthen gøres så nemt her, og man er lynhurtig ud over disken med sit nyhedsbrev.